VIP-indgang. Det er VIP-indgang. Bagindgang. Det er bare indgang til containerne og skraldespandene. Fast. Åh, det er om bagved det her. Hold da, vi allerede på så det her, det er backstage. Så det er backstage over ved Aarhus, hvor vi skal sætte showet op. Hvor er det der? Nej, faktisk har jeg sat en del af showet op, når vi er kommet. Ja, jeg tænker, at vi lige skal se det her foran. Jamen. Åh, prøv at se mængden af slik. Der frugter selvfølgelig også, men damn. Hey, Steven er kommet. Vær helt naturlig. Hey! Fordi så er det hele tiden ude på alle mennesker, og det lige drejer dig. Åh, er live! Så billedet er også der optager. Okay, der er sådan en ting, som er, at vi har kørende ved alle spillestederne, og det er, at vi altid tjekker, om der er basketballgulv. Er I klar? Det er godkendt! Den er godkendt! Ja! En til for lydeffekterne. Nu kæft, jeg håber, det ser sejt ud, når der kommer lydeffekter. Jeg håber. Min yndlingslydeffekt. Tænker man, hun siger, ej, hold nu op, vi er i backstage lige nu. Det her, det er literally skærmen. Det er mig. Ja. Det er det. Og der er vi. Og vores seje suits. Ej, hvor er det friskt. Prøv at se, det her, ikke? Det her. Ja, hvad er det her? Det her. Det her, jeg har lavet her, det er min strømlabyrint, hvor at man får en masse stød, og at man får flere tusind volt i sig. Jeg synes, vores show lyder mere voldsomt nu, hvor du beskriver det på den ja, måde. Det er børnegrilleren, 3000 volt, det her. Den er fantastisk. Og ideen er egentlig bare, at du har den lille ring her. Den kører sig igennem, og hvis du rører, så kommer der lyseffekter, lydeffekter og måske også noget stød. Så nu er det sjovt, at det er jo lidt, hvad er sådan noget her så lavet af, fordi det her det er faktisk bogstaveligt talt to sådan aluminiumsrør, jeg bare har båret. Det er sådan en lille billig klap-op-bord for Harald Nyborg, hvor jeg bare borer nogle huller i det. Og til jer, der har været på Roskilde Festival. Vi kender den godt, den her. Det er bord og rød. Også en stor rød knap lige foran i midten af showet. Men den må man ikke klikke på. Man må ikke klikke på den. I må ikke klikke på den. Det bruger jeg selvfølgelig ikke til, så jeg gør ingenting. Og noget, der er meget, meget fascinerende, kæmpe stor shout-out til alle, der er kommet og se showet. Men hold kæft, hvor er det sjovt at se, hvor forskellige byerne de opfører sig. Fordi vi siger altid, man må ikke klikke på knappen. Så er der nogle byer, der er mega insisterende på det. Altså, de er rebeller. De vil bare klikke på den knap. Og så er der andre. De er bare mega søde og rare, bare overhovedet ikke klikker på den. Hvor vi næsten ender med at skulle hen og tvinge folk til at trykke på den, fordi de tør, at de gør det ikke. Det har vi sagt, man ikke må. Sådan. Og igen, også kæmpe stor shout-out til dem, der rækker hånden op, fordi de gerne vil sige noget i løbet af vores show. Ja, det er virkelig. Det er så sødt. Det er så sødt. Det tror jeg, Samis udfordring er. Tag mig! Det er sådan her, det ser ud fra vores view. Jeg har bemærket farverne i salen. Det er faktisk næsten vores. Så vi har allerede vores største fan derovre. Lav noget alarm! Kommer herover, så får I flot at se Lasses nye Samsung-spons. Vi har vores helt nye spons. Vi har fået en helt speciel telefon her på det scene. Den er sådan lækker. Den har faktisk det nice af, at det har fået lavet sådan, så at computeren ved, at man samler den op. Og det lyder som en joke, men legit, den her telefon her er like 100 år gammel. Den er sindssygt gammel. Hvis Wikipedia ikke lyver, så er der noget med, at det her KTAS, det er like en af de ældste telefoniske services, eller hvad der eksisterer. Ikke bare i Danmark, men i hele verden. Man ved, at det er en rigtig, rigtig god telefon, fordi du ved, nu dagens telefoner, hvis det er, du taber den, så går telefonen i stykker. Hvis du taber den her, så går gulvet i stykker. det er lidt ligesom en Nokia. Det er derfor, den er overlevet så længe, ja. Der har vi en skærm, hvor der så bagefter står, hvor langt vi er kommet med showet, så der kommer sådan, der står på, hvad vi er i gang med, hvad er de næste ting, vi skal lave, og hvor lang tid har vi brugt, og sådan noget. Det er sådan noget, det er rigtig smart. Herovre, ikke? Vi har et lykkehjul! Det har vi også, ja! Alle shows skal have et lykkehjul. Og vi er så kede af, den er ikke sket endnu! Det her, det er vores show nummer 9, vi snart skal til at lave.
Og den er ikke landet på slutshow en eneste gang. Der har været en gang, hvor den var mega tæt på. Der er altså også nogle af vores følgere, I er nødt til at tage til lægen, fordi der er nogle af dem, de kan ikke smage forskel på rødnæg og popcorn og smør. Det vil jeg ellers mene, at det burde man skulle kunne gøre. Der er også nogle, der heller ikke kan smage forskel på fersken og bræk. Det var også sidste gang her, det var også rødden mælk og kokosnød. Det var... de tog den bare. Ja, og vi har også haft en, der vidste, det var bræk, men begyndte stadig at spise videre. Ja, og du var sådan, lækker. Hvad mener du? Der er en anden ting, vi har lavet. Nørden er excited. Hvad siger du, hvor er har I nogensinde spillet Slope derude? Nej. Fordi der er ingen, der har spillet Slope. Jeg har decideret lavet vores helt egen Slope-controller. Det var faktisk lavet en arcade. Den her, det er sådan en kæmpe stor en, hvor der sidder to knapper. Den her går til højre, den her går til venstre. Og så kan man stå og spille Slope på scenen. Det eneste ulempe er så bare, det var noget, vi ikke rigtig havde tænkt på, det er, at sådan en projektor der, den har delay. Så der er næsten ikke nogen, der kan finde ud af at lave det til showet. Det ved folk ikke. Det ved de ikke. I ved ikke, der er delay. Men på det tidspunkt, den her video udkommer, er showet jo, og er showet færdigt. Er det sådan? Lige meget. Det her, det er vores lamper, som vi sætter om bag ved vores scenetæpper. Så lige nu der er de i gang med at lade, det ser lidt sejt ud. Det laver sådan en... Så når vi går rundt på scenen, så står jeg med den her i hånden, og så kan jeg ligesom gå videre i programmet. Så når for eksempel, at vi skal få telefonen til at ringe, så trykker jeg faktisk bare på den her, og så begynder telefonen at ringe, så vi kan sådan time det, hvornår inden vi har lyst til. Og også sådan noget som... Er det ikke rigtigt? Ringer den ikke rigtigt? Det er Robin, han prøver at sige, der, at han er en ekstremt talentfuld nørd, og han vil elske at få nogle komplimenter for det. Fordi der er rigtig, rigtig meget teknikken, som der andre stod for i løbet af deres show her. Så giv ham lige noget kærlighed. Han har brug for det. Han vil elske det. Ja. Er det ikke rigtig buller? Ja, det vil jeg gerne. Altid noget af det sværeste at sætte hele det her op her med shop og sådan noget. Det er faktisk at finde ud af, hvor det er, folk skal kunne tage billeder med os efter showet. Så det er altid sådan en kamp, fordi alle steder er jo forskellige, så det er lige med at finde ud af, hvordan det er bedst, men jeg synes faktisk, det her det er faktisk okay fedt nok. Se, så har man sådan, så kan man sidde og kigge på festen, mens man står i kø. Og så har vi selvfølgelig også fået lavet nogle roll-up banners på forhånd, der sådan ligesom sådan fortæller om, hvornår det er ens tur til at få taget et billede sammen med os. Og så har vi sådan en, når det snart din tur. Så skal man så kunne stå i kø her, så det bliver godt fyldt. Og så vil det så være her, man så vil kunne få et billede sammen med os. Det er lidt sejt. Så det skal nok blive spændende at se, hvor mange der kommer herover. Så det glæder vi os selvfølgelig til. Og hvis man drejer herover, så kan man se shoppen. Som så er i gang med at blive stillet op lige nu, der er ikke færdig. Damn, se lige farverne her. Det er blevet totalt også mod hjertet farvet. Og se jer, Sami. Og hvad hvis du, Sami? Hvem er han nu? Du er Sami. Jeg er nørd. Er jeg ikke det? Jo, det har du altid været. Hvad så dør? Lad os med den her. Du er en endnu større nørd. Er den ikke sej? Hæ? Det er lidt nice. Okay, vi har opdaget noget mega cool. Vi kan faktisk have backstage se showet. Det er den lille controller, som du kan sidde og... Kan du backlight? Jeg troede, det var mig, der gjorde det. Du har udlagt hele showet. Er det ikke sejt, så man kan se det hele? På alle sæderne her, der kommer der til at blive uddelt autografkort fra os. Og så står der også, jeg var med til os mod jer 20. Så, anyway, så der bliver uddelt de her kort her, og så står der også... Og så vil der stå, så står der tal på alle, men det er så selvfølgelig alle mulige forskellige tal. Det er selvfølgelig alle sammen random tal, fordi op på skærmen, der kommer vi til at uddele nogle ekstra præmier til aller sidst. Og webshoppen, eller pop-up-standeren, den er også ved at... Se mega lækker ud. Så er plakaterne. En fin blomst som dekoration, den kan jeg godt lide.
Så har vi også en random udvalg af klistermærker også. Så altså, vi har tit fået at vide, at vi næsten har sådan overraskende mange ting, hvis ikke for meget, men vi, sådan, vi kan godt lide, når der er fyldt. Altså, så får vi også lavet en kæmpe læs af krus, så mega godt i forskellige farver også. Ja, yeah, vi havde sådan en mega fin stander, og så må det så blive den her stander i stedet. Vi havde sådan en, der var sådan en trappe-agtigt noget. Så nu er der sikkert undret over, hvad spiser man egentlig inden et show? Inden vi har sat alt op og sådan noget, så tænker jeg sikkert, så spiser vi sikkert sådan noget mega gourmet, sådan noget mega lækkert mad, fordi det er jo os, der er jo dem, der laver show. Den står på pølsehorn fra Vertex Bakery. Og verdens mest whack pizzabolle, hvor jeg må være ærlig at sige, det kan ikke kaldes en pizza. Det er det ikke en pizza. Det er udvalgt af Lasse, så vi blamer ham. Ja. Der er ikke så lang tid til showet starter, og jeg kan jo se, at vi kan ikke rigtig gå rundt i sådan noget tøj her. Hvorfor ikke? Det er jo ikke bare showtøj. Wow, hold da op, du er du hurtigt til, hva'? Nej, ikke så skal du ikke? Ej, jeg synes, du skal have dem her. Det der. Det er outfittet. De der sushi-bukser, de er altså perfekte. Robin Samse og Lasse Vestergaard.